Jeg hedder Amalie Pedersen. Og jeg hedder Sofie Jacobsen, og vi er tidligere professionelle modeller inde hos Delia Models. Hej, jeg er modefotograf og direktør for Delia Teen Models. Hvad hedder du? Jeg hedder Marie Jensen. Ja, jeg finder dig lige. Der var du. Du er 16 år. Ja, jeg er lige fyldt 16. Hvor bor du henne, Marie? Jeg bor i København. København. Sådan. Jeg kan se på dine mål, at du er nogle centimeter over vores maksimum. Det vil sige, for eksempel hvis vi tager et eksempel, din hoftemål er 97, hvor maksimummet faktisk er 90. Jeg opfordrer dig til at tabe dig, hvis du skal tage seriøs i en modelkarriere. Ja, men selvfølgelig. Vildt. Altså, det går meget op i det. Det var godt. Dine mål her viser faktisk, at du er lidt på den store side. Det ville være en god idé, hvis du tog en løbetur et par gange om ugen. Fordi at det har du behov for. Selvfølgelig, jeg kan sagtens gøre meget med min træning. Jeg træner allerede i fitnesscenter, så det er helt fint. Hvis du lige prøver at rejse dig op og dreje rundt en gang. Ja. Ja, det ser jo fint ud ellers. Vi vil kalde dig ind igen til yderligere fotoshoots. Og det bliver noget med et fitness shoot med nogle fitnessrekvisitter. Og det bliver et beauty shot fra kravbenene og op. Det var ellers super hyggeligt at møde dig. Tak og i lige måde. Set er et klart eksempel på en typisk casting, hvor at pigerne, som i Marie Jensens tilfælde, kan få at vide, at de er måske for store. Og det er jo rigtig hårdt at få at vide. Det kan være ekstremt hårdt at få så meget kritik, når man er en ung teenagepige, for du er ikke helt udviklet endnu. Og man er ekstra sårbar. Ja, man er præcis. Hun havde en mild form for bulimi under optagelserne, fordi at efter hun havde spist, så gik hun ud på toilettet og kastede op. Og det er jo selvfølgelig ikke den rette løsning. Så Maries udvikling, eller i hvert fald noget af den, hun var begyndt at løbe meget, vi har talt med hende, og hun tabte sig de 5 kilo, som Karsten sagde, hun skulle. Hej igen. Hej, hvor lang tid siden. Ja, du ser super godt ud, og jeg kan se, at du fik også tabt dig lidt. Ja, jeg har været ude at træne, selvom det har været lidt hårdt til tider, men jo. Jo, kulden har jo også været forfærdelig. Nå, men du har fået en power hoop, hedder det? Har jeg? Ja. Vi begynder bare. Jo. Arbejde med dine rekvisitter. Jeg ved godt, det er svært, når det er første gang, men ja. Fedt, modigt, fedt, ja. Ja, det ser godt ud. Bliv der lige lidt. Jeg skal nok rette dig. Ja. For det første, lukningen skal man ikke kunne se. For det andet, det dur ikke bare at holde den her. Vær kreativ til den over skulderen, lad som om det er en kølle. Bedre, meget bedre. Jeg kan lide det. Jeg kan lide det. Det er jo det punkt, rigtig mange de går igennem, at man kan få nogle spiseforstyrrelser. Når man sætter sig for, at man gerne vil være en model. Ja. Fordi at, som også i Marie Jensens tilfælde, der blev jo sagt, at hun skulle tabe 5 kilo, som absolut ikke er nødvendigt. Og det samme blev sagt til os. Vi var så skyld i, at vi faktisk begge to fik en spiseværing. Og det er ikke særlig godt, og det er derfor, vi to gerne vil kommentere. Og altså sige til unge teenagepiger, at de skal lade være med alt det der. Det er ikke godt. Deres krop er, som de er, og de skal ikke gøre noget ved dem. Ja. Så det vi prøver at få samfundet til at forstå. Ja, godt. Du skal dreje, ja, sådan der. Godt. Jeg vil dig ind til. Flot. Et blik, der dræber.
Kom så. Træk skuldrene ned. De sidder helt op om ørerne på dig. Det er ikke særlig godt. Flot. Gode kravben. Gode kravben. Det er rigtig godt, det der. Kan vi prøve at få et lille smil på? Det er rigtig flot, det der. Super godt. Super godt. Ja. Godt nok. Jeg tror, vi har det hele. Tak skal du have. Tusind tak. Det er mig, der takker. Jo, det var da så lidt. Hej. Hej. Vægten plager dig stadigvæk lidt, synes jeg kan se på billederne. Ja. Okay. Det er godt, vi er enige. Tak for i dag.